Ja. Ja, det er vi. Kom. Det er så godt. Kom, Molly. Okay, og vente. Kom. Ja, det er godt. Dygtig pige. Okay, kom. Den. Ja. Sådan. Kom foran. Sådan. Og sæt. Rundt om. Og sæt. Dygtig. Kom, musling. Okay. Ja, kom. Close. Ja, ej, hvor var du dygtig. Ja, kom, Molly. Ja. Dygtig. Okay. Og sæt. Med. Kom. Og sæt. Slik. Lige. Ja, det er godt. Kom. Kom. Med. Kom, ja. Det var flot. Okay, og foran. Kom med. Ja. Okay, og stå. Rundt om. Kom. Ja. Rundt om. Og stå. Ja, den var god. Den var god. Kom, Claus. Ja, det var flot. Kom foran. Og sæt. Rundt om. De kom. Sådan. Okay, kom med. Her, kom. Var du god til det?